Yes, og det er det. Stair Race 1. Advarsel. Det er min første stunt. I skal ikke prøve det af endnu. Men mindre i over 10 år. Eller op efter. Ja. Godt. Jeg vil lave stuntet. Mit første stunt. Det er så smukt. Godt. Så begynder vi. Så. Prøv at vente, jeg sætter dig lige op her. Vent lige. Så. Sådan. Jeg håber, I kunne høre de lyde. De var sjove. Godt. Så slukker vi det lyse, så vi kan spare lidt strøm. Jeg er mekaniker. Godt. Forresten, jeg er Facebook. Jeg skriver mit navn under beskrivelserne. Måske. Hvis jeg får lov. Af min far. Yeah. Så kører vi. Advarsel. Diskuter med jeres forældre før. For det er farligt, det her. Woo! Det var sjovt. Farvel.